altid laver mad, så kunne det være, at jeg også lige skulle lave en gang her. Så jeg har lavet hakkebøffer. Nå, hvordan er din dag gået? Det er gået helt fint. Helle Thorning var forbi og holdt et foredrag om ligestilling i andre lande. Og jeg er sammen med ham der, Willy Søvndal. Ja. Apropos hvad man har lavet i dag, hvad har du så lavet? Altså, jeg har sådan lavet lidt af hvert, jeg har gjort rent, ikke? Jeg har gjort alle sofaerne i støvsuget dem, og så har jeg støvsuget gulv. For det sexy nu. Ja, nej, det var Benjamin. Det var, jeg hentede ham tidligt, ikke? Og så tænkte jeg, far og søn hygge, ikke? Så derfor, ikke? Så du skal ikke købe ham med alt muligt. Jamen, jeg købte bare sådan en der muffin til ham, ikke? Er de store? Altså, det er sådan her, så jeg vil ikke sige de store. Det skal han ikke have. Så må du give ham noget, der er sundt. Det skal jeg nok gøre næste gang. Ja, tak. Altså, jeg har også lavet andet. Så det der med at gøre rent, ikke? Igen også inde på soveværelset, og så har jeg også været... jeg var også over hos Christian der, ikke? Der så vi sådan en... Hvad er det også, Christian? Jamen, der så vi den der kamp Portugal-Danmark. Og hvorfor kunne du ikke bare gøre det herhjemme? Altså, det er jo lidt hyggeligt, når vi er 5. Nej. Sådan. Nej, okay. Og jeg skal nok støvsuge bagefter. Og så kan du også lige tage ud i bryggersen. Ja, selvfølgelig. Og nede på Benjamin terrasse. Jamen, jeg har lagt ham til at sove nu, så det gør jeg. Ja, men jeg tænker på, du talte om ligestillingen. Ja, det er da godt, at vi kvinder kan få lov til at bestemme noget, for det hele ligner jo en svinestik. Hey, nej, Bettina!